Har du også svært ved de danske præpositioner? Hvornår bruger vi for eksempel i, på, til, hos osv.? Her får du et crash course i præpositioner og Danmarkskortet. Selvom præpositioner er svære, og det ser ud som om der ingen regler er overhovedet, så er der faktisk nogle ret klare regler. For eksempel når det handler om geografi. Vi siger i foran lande, halvøer og byer. Derfor siger vi for eksempel i Danmark, i Jylland, i Aarhus, i Odense og i København. Vi siger på foran øer. Derfor siger vi for eksempel på Fyn, på Sjælland, på Lolland og på Bornholm. Zoomer vi ind på København, så har vi her nogle helt særlige regler for præpositioner. Reglen om i foran byer gælder stadig. Så vi siger for eksempel i Valby, i Vanløse, i Brønshøj og i København selvfølgelig. Præpositionen i bruges for eksempel med verberne er og bor. Han er i København. De bor i København. Når det kommer til bydelene i selve København, siger vi til gengæld på. Derfor har vi på Østerbro, på Nørrebro, på Vesterbro og også på Frederiksberg og på Christianshavn. Præpositionen på bruges på samme måde med verberne er og bor. Han er på Christianshavn. De bor på Christianshavn. I nogle tilfælde siger vi til, når vi taler om byer og lande. Det gør vi for eksempel, når vi taler om en bevægelse fra et sted til et andet. For eksempel, han rejser til Rusland, til England eller til USA. Så er der selvfølgelig alle de mange forskellige steder i København. Er der regler her? Når vi taler om pladser eller torve, bruger vi præpositionen på. Derfor siger vi for eksempel på Rådhuspladsen, på Kongens Nytorv, på Nytorv og på Gammeltorv. Når vi taler om parker og haver, bruger vi præpositionen i. Derfor siger vi for eksempel i Fælledparken, i Søndermarken, i Kongens Have og i Frederiksberg Have. Når vi går ud, bliver det lidt sværere. Her siger vi for eksempel på café og på restaurant. Vi siger i biografen, i Tivoli, og vi siger til koncert, til fitness eller til fodbold. Nu er du klar til at tage på tur i København. God fornøjelse!